Denne øvelse handler om at give slip på spændinger og få en kontakt til hele kroppen. Så start med at lægge dig ned, så du ligger godt. Og lige mærk efter, hvordan du ligger bedst. Det kan være, at der er noget, der skal justeres, eller at du har brug for en pude under hovedet eller knæene. Og mærk så, hvordan det er at ligge her. Mærk underlagets kontakt til din krop. Og om der er steder, hvor kontakten er tydeligere. Og bare mærk, hvilke dele af din krop, der har kontakt til underlaget. Og vend nu dit fokus mod højre fod. Stræk hele højre fod ud, så du får en spænding i svangen og i tæerne, som om tæerne knuger sig ind under foden. Og hold spændingen. Og giv slip. Så spænder du op i foden igen. Og holder spændingen. Og slipper. Nu løfter du hele højre ben et par centimeter over jorden. Og spænder i hele benet. Så du kan mærke spænding i underben og i lår. Og hold spændingen. Og lad benet falde mod underlaget. Så løfter du benet fra underlaget igen og spænder. Og spænder i hele benet og mærker, hvordan det føles med den her spænding. Og holder spændingen lidt endnu. Og slipper ned mod underlaget. Mærk så, hvordan højre ben ligger her. Efter det er spændt op og givet slip på spændinger igen. Mærk, om der er en forskel på højre og venstre ben. Og vend nu opmærksomheden mod dit venstre ben. Og så spænder du i venstre fod. Du strækker ligesom foden ud, så der kommer en spænding. Og tæerne knuger sig ind under foden, så meget de kan. Og du holder spændingen. Og slipper. Så spænder du op i foden igen. Og holder spændingen. Og slipper. Nu løfter du venstre ben
et stykke fra underlaget og spænder op i hele benet. Underben og lår. Og holder spændingen. Og giver slip og lader benet falde ned. Så løfter du benet igen og spænder. Bare lige mærke, hvordan det er, at dit ben holder sig selv oppe her. Og hold spændingen. Og giv slip. Så mærker du begge ben, og hvordan det føles at have spændt op, for derefter at give slip på spændinger. Måske ligger de anderledes i underlaget, måske ikke. Du kan bare lige registrere det. Så spænder du op i ballerne, ligesom om det sådan løfter sig en lille smule fra underlaget, uden at de gør det, men bare lige spænd her i ballerne. Og slip. Og du spænder op i ballerne igen, ligesom om man kniber ballerne sammen. Og slipper. Så mærker du, hvordan det føles i ballerne nu. Og vend opmærksomheden mod rygsøjlen. Og lav et svej i rygsøjlen hele vejen op, som om du er en kat, der skyder ryg. Så rygsøjlen ligesom løfter sig fra underlaget. Og brystet bliver skudt frem. Du holder spændingen. Og slipper og lader rygsøjlen komme tilbage til normal. Igen laver du et svej i rygsøjlen. Så der kommer et mellemrum mellem underlaget og din ryg. Du skyder brystet frem. Og holder spændingen. Og giver slip. Så prøv at mærke, hvordan det sanses i rygsøjlen nu. Måske du kan mærke, at den er blevet strukket. Og løft nu din højre arm. Vejen op. Og spænd i armen. Og du knuger hånden sammen. Så hele armen fra skulder til fingerspids spænder. Og hold spændingen. Og giv slip og lad den falde mod underlaget. Og igen løfter du armen fra underlaget og knuger din hånd og spænder hele højre arm fra hånd til skulder. Og du holder spændingen. Og spænder så meget du kan. Og giver slip.
Kan du mærke højre arm, som den ligger her. Nu hvor du har spændt op, og derefter givet slip på spændinger. Du kan mærke, om der er en forskel på højre arm og på venstre arm. Måske er der ikke, men du kan bare lige registrere det. Og nu løfter du venstre arm fra underlaget og knurrer hånden sammen og spænder i hele hånden og hele armen op til skulderen. Spænd så meget du kan. Og slip ned mod underlaget. Og igen løfter du den venstre arm og knurrer hånden sammen og spænder i hånd, underarm, overarm og skulder. Og hold spændingen. Og slip. Og lad den lande i underlaget. Mærk nu, hvordan venstre arm ligger her, efter du har spændt op. Derefter givet slip på spændingen. Du kan mærke, hvordan skuldrene ligger i underlaget. Måske det er anderledes end før. Og nu knurrer du hele ansigtet sammen. Trutter med læberne og rynker på øjenbrynene. Så hele ansigtet spænder. Holder spændingen og giver slip. Lad ansigtet komme tilbage til normal. Og igen laver du trutmund og rynker øjenbrynene sammen, så hele ansigtet spænder. Og hold spændingen. Og giv slip. Og lad ansigtet komme tilbage til normal. Og mærk så hele kroppen, som den ligger her. Hvor du har spændt op og derefter givet slip. Lige mærk, hvordan det føles i kroppen nu. Og så kan du vende opmærksomheden mod lydene i rummet. Begynd at vrikke med tæerne og med fingrene. Det kan være, at du får lyst til at strække dig, eller din krop får lyst til at lave en anden bevægelse. Bare lige få lidt bevægelse i kroppen. Du kan langsomt blinke øjnene åbne, hvis de har været lukkede. Og når du er klar, kan du
Kom op og sidde. Og gå videre med din dag.